YouTube. I dag sidder vi inde og spiller lidt inde på Starfish. Ja, lad os komme i gang. Jeg håber, jeg kan blive optaget som YouTube rank hen. Så fuck. Det serverlægger, eller var det bare mig? Nå. Ja. Yes. Men Mini-Chris, jeg håber, at du vil gøre sådan til at blive YouTube rank. Det kunne være meget fedt. Jeg spiller herinde en del, men så har jeg jo bare mistet alt inde i min intertest. Så ring mig noget om. Hvis du kunne. Ja. Nå. Ja. Det bliver sidste runde for nu, men jeg håber, at jeg kan blive optaget som YT rank. Wow, 2 slag. Nå. Ja. Vi ses. Please, Mini-Chris.